What's up, hackers? Hej, mit navn er Lanny Larsen. Hej, mit navn er Larsen Lanny. Hvad så der? Lanny Larsen her. Ej, det er sgu for dumt, det her. Hej, mit navn er Lanny Larsen, og det her er Lanny Hacks. Kan man det der med, når man er ved at uploade et billede på Instagram med det vildeste filter? Men så finder du ud af, der er kun 2% tilbage på din telefon. Hvad gør man? Lanny har svaret til hurtig opladning. Det eneste, du skal gøre, er at sætte din telefon på fly mode. Og så sætter du bare dit stik i, og så oplader den meget hurtigere. Så simpelthen er det. Boom! Hvor er det fedt. Du er blevet Lanny-hacked.